Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag har jeg min fætter med, som jeg også spiller Fortnite med på kanalen. I dag skal vi lave en hvad vil du helst video, så vi har 20 sædler her. Så 10 hver, og man trækker 2, så det er 5 gange, vi skal gøre noget. Ja, har jeg regnet ud. Ja. For jeg er god til at regne, ikke? Vil du starte? Ja, det er godt. Så skal du trække 2 sædler. Vent, læg den lige ned igen. Vi mangler jo lige noget. Det gør vi. Så. Du har 2. Jeg læste det der. Få tapet hænderne sammen resten af videoen. Ja, og det var den, jeg fandt på. Det var den aller sidste, vi skrev faktisk. Ja. Få en lammer af den anden. Jeg bliver tapet. Ja, neden. Så, vi har noget til. Du skal passe på, at du ikke lige har rejst den der finger der. Er det nok? Ja. Sådan her. Kan du bevæge hænderne nu? Det er rigtigt. Godt. Så er det på min tur, og jeg skal også lige trække 2, for jeg starter med lige ved den ene her. Blive skubbet ned fra trampolinen af den anden. Man kan se det der. Kæmpe godt. Jeg tror, man kan sådan se, hvad der står måske. Eller blive sparket af den anden med 50% styrke i benet. Jeg tror, vi skal udenfor, for jeg vil gerne blive skubbet ned af trampolin. Så vi ses derude. Nu skal vi skubbet ned og sådan. Vi lige skifter kamera for det andet blå. Nej. Ja. Telefonen faldt, men det er fint. Det er fordi, vi har sådan et smart kamera her. Men det er fint igen. Jeg håber, I kunne se det. Ja, vi er tilbage heroppe. Det jeg prøvede at sige før, det var, at jeg ville lige skifte kamera, fordi det andet blev tør strøm. Ja. Så jeg ved ikke, om I kan se grafikforskel, det tror jeg ikke. Det er din tur, jo. Men du skulle skubbe mig ned, men der står taget. Dårlig opdragelse. Hvad står der der? At du er nødt til at læse, jeg kan ikke få noget. Hoved under vand i 1 minut. Jeg kan ikke, seriøst, jeg kan ikke få noget. Råb op til Elliot Gaming og videoer på vejen. Det tager vi. Jeg tænker at tage hovedet ned. Hvorfor er det, du elsker den der så meget, man? Når vi ender tilbage lige om lidt. Der er lige sket noget. Altså sådan, min fætter, han bliver nødt til at råbe stop, fordi ja, det er han bare nødt til. Så Matteo, vil du råbe det? Vi er ude ved vejen nu. Der kommer en bil. Nej, det er lige meget. Ja. Det er skilter. Og der kommer også nogle nye bag os. Råb til Elliot Gaming og videoer. Ja, præcis, ikke? Undskyld for, han ikke kunne råbe det højt før. Han kunne bare ikke råbe det lidt før. Ja, han er lidt his. Så det er fint. Vi kommer op igen. Og så er det jo min tur faktisk. Ja, det er Tror jeg, ja, mand. Den her, tror jeg er god. så også. Spis græs. Det er seriøst det, der står. Spis græs. Der står igen. Skal jeg sige noget? Spis græs. Skal jeg sige noget? Han har ikke engang sagt til mig, at der stod det, så det er meget heldigt. Bliv fyret i hovedet med en flaske fyldt med vand. Please, Content. content. Det er content, det her. Det er content at blive fyret i hovedet med en vanddunk. Vi kommer tilbage lige om lidt. Okay, nu går jeg. Det er godt nok godt. Jeg håber, I kan se det. Vi kan godt lidt væk. Hej, så er det min fætter i hvert fald. Jeg håber, jeg skal fyre dig en lammer eller noget. Giv den en flad. Kan du ikke huske, at vi har haft lammeren? Så flad. Eller nyreflipper. Jeg ældre med det der, mand. Ja. Få en nyreflipper. Nej. Eller, please sig det er en losing det her.
Det er jo 20 armbøjninger. Det kan du ikke engang. 20 armbøjninger. Det kan du ikke. Jeg skrev den til mig. Det kan du ikke engang, Matteo. Ja, jeg kan ikke med de her ender. Er du sikker på, at du ikke bare vil have en øreflipper? Det kan jeg jo ikke. Bare lav 2 så. Jeg kan jo ikke strække armene ud. Det ligger lige for 1. Jeg kan. Ja, vi godtager den meget. Det kan jeg ikke finde ud af. Så er det Nej, lige det mig. kan jeg virkelig ikke med de her. Jeg kan ikke engang lave en armbøjning. Jeg får en læse på det. Ja, du skal lige være med, Kjell. Så er det mig. Den første. Lige. Hvad er det? Jeg håber, det er de her på det. Jeg tager den her lave water bucket challenge. Den kommer jeg til at tage. Hvad for en var den anden? Nå, det var slik på toilet. Jeg tager water bucket challenge. Okay, vi kommer om lidt. Water bucket challenge. Okay, vi er klar. Jeg gør det selv. Nu må jeg gøre det selv. Hele. Kan de gøre det hele? Hele. Det er koldt. Sorry. Og Matteo, du må godt tage din tape af nu, det er fint. Okay. Hvorfor? Ses der op igen. Så er jeg lige på vej op igen. Han har fået tape med hænderne, det er fint. Ja, den skar også lidt dine fingre. Det er fint. Tape med. Så skal du, er det ikke dig nu? Jo, det er det. Jeg kan ikke have alt det der water bucket ned over hele min krop, alt det der nu. Vi kun lidt over halvvejs. Over halvvejs. Vi står i. Du skal drikke 6 glas vand lige efter hinanden så. Den er varm til mig. Er den god eller dårlig? Den er god. Nej, det er den ikke. Få en lussing af den anden. Ja, den tager du. Ja, sådan den. Han prøver på Så det. han skal lige drikke 6 glas vand lige efter hinanden. Så har jeg noget vand. Det er det første glas. Du skal gøre det 6 gange, og du skal bunde det hurtigt. Det var 1. Så 2. Hvis du kan det. Det er din nummer 3. Hov, der. Kom nu, drik det. Jeg drikker bare 4. Du drikker bare 4. Sådan. Det var bare 4 glas, det er ligegyldigt. Ja, det var et eller andet med kroppen og kedeligt noget. Det er godt. Det er fint. Vi har fortyret 2 vandbolde på sig. Det vil du gerne, og det er de her bolde. Men fylder med vand. Irriterende pigerne. Jeg har fortyret vandbold på mig. På grund af pigerne er her ikke. Jeg har fortyret vandbold på mig. Så nu skal jeg have fortyret 2 vandbold på mig. Jeg har filmet her, hvor han rammer mig ryggen. Ja. Jeg ved ikke, om I overhovedet kan se noget, men det gør lidt ondt, det der. Nej, jeg siger kun lidt. Jeg ved ikke, om I kunne se det overhovedet, men jeg håber, vi går op igen. Okay, så der er 1 free pass. Vi begge to mangler at få 1 udfordring hver. Jeg kunne ikke se det. Han har taget 2, og der er 2 tilbage. Hvis han ikke har en free pass der, så har jeg den lige med. Ja. Skal jeg se den her? Jeg håber, det er free pass. Free pass. Ja! Og den anden. Nu skal det bare være content, for jeg gør det. Det er på mig, mens der kommer en bil. Hvad?
tryk på vejene, mens der kommer en bil. Bare tag free pass, så kan vi komme hurtigt videre. Free pass. Det andet er content, men det er lige meget. Spis kattemad. Og det har jeg gjort i en anden video før, og det kommer jeg Og ikke til. det har jeg også til. Og det smager af helvede. Det er jo fortævet sit hoved. Hvad? Det var jo den. Fortæv. Fortævet sit hoved. Nå, ja. Ja, tak. Okay. Jeg putter dem på, du klikker stykker. Nej. Jeg putter dem på. Er vi klar? Ja, du skal heller ikke bruge en hel rulle. Nej. Bare min pande, ikke? Nej. Jeg tror, det er fint. Nej. Så skal du Ja, det er fint, der. Nej. Jeg kan ikke se noget. Det er så dårligt. Jeg kommer lige. Du er tæt med øjnene. Det var til, det er fint. Men lige et sidste tæt. Og så klipper du den over. Okay, vent. Jeg skal lige. Au, for helvede! Jeg skal have det her endnu. Okay. Skal jeg hjælpe dig? For helvede, hvorfor skulle jeg blive straffet? Din abe. Ja, hej.